Goddag, mit navn er Mads Frost. Jeg er skoleleder her på Sankt Josefs Skole, en katolsk-kristen privatskole i hjertet af Roskilde, mellem byens to store parker, Folkeparken og Byparken. Her har der været drevet katolsk skole siden 1904, og selvom at mange ting har ændret sig, så er de fleste af værdierne stadigvæk fuldstændig det samme. Noget af det, vi fokuserer rigtig meget på, det er fællesskabet og den enkeltes ret og plads i fællesskabet. På grund af corona kan vi ikke gøre det, som vi sætter rigtig stor pris på at gøre normalt, nemlig at holde informationsmøder, hvor I har lejlighed til at komme indenfor og se skolen, møde lærerne osv. Vi har gjort det næstbedste og har forsøgt os med denne lille video, og jeg håber, at I finder den god og informativ. Mit navn det er Karina Thamsen, og jeg er leder af overbygningen på Sankt Josefs Skole i Roskilde. Vores overbygning er faktisk den største afdeling, vi har her på skolen. Den består af 5 klasser per årgang, det vil sige, at den er 5-sporet. Og det betyder, at vi hvert eneste år starter 2 nye 7. klasser. Så det at starte nye klasser er noget, som lærerne i overbygningen er utrolig vant til at gøre hvert eneste år. Når man er elev her på Sankt Josefs Skole, så er der flere ting, som vi vægter rigtig meget. Og en af dem er, at vi siger, at vi er en værdibaseret skole. Vi vægter også fællesskaben, som er rigtig vigtigt for os, fordi vi er en stor skole. Og vi vægter også en hverdag med, hvad hedder det, ritualer, kan man sige. Så der er noget genkendeligt hver dag for eleverne. Og hvad vil det så sige, det her med, at vi er værdibaseret? Det vil jo sige, at vi er en skole, der har eksisteret rigtig mange år, og vi bygger egentlig hele fundamentet på de kristne værdier. Det betyder nødvendigvis ikke, at man skal være troende for at gå her, men det betyder bare, at man kan være en del af et fællesskab, hvor at vi tror på de værdier, der ligger i det kristne budskab. Og det kan blandt andet være det her med, hvordan vi taler til hinanden. Det kan være, hvordan vi møder voksne i vores hverdag. Hvordan vi er i et fællesskab. Det kan være blandt andet også, at vi bliver fadervor hver morgen i første lektion. Det betyder også, at vi har morgensang. Og når vi har morgensang på Sankt Josefs Skole i overbygningen, så er det ikke, at vi går ind og sætter os ned og synger en salme eller to. Så er det faktisk, at en af de præster, der er tilknyttet skolen, de kommer og snakker med de unge mennesker om forskellige ting fra hverdagen, men med deres briller på, altså deres syn som præst på tingene. Det kan eksempelvis være, at vi snakker om ensomhed. Det kan være, at vi snakker om hellige dage. Det kan være, at vi snakker om at være en del af et fællesskab. Det kan være, at vi snakker om digital dannelse med præsterne. Så det er også en måde på Sankt Josefs Skole, at morgensang kan foregå, som er anderledes af, hvad man ellers måske forestiller sig, at morgensang kan være. Så på den måde er vi kvæg af det, vi er en kristen-katolsk skole og en værdibaseret skole, jo i tæt samarbejde med vores præster omkring nogle af de ting. Og det her med, at vi er en stor skole, det gør også, at vi kan have mange ting i spil. Vi har mange forskellige udviklingsområder og tiltag. Så på den måde, så udover at vi er en gammel skole med gamle traditioner og værdier, så vil vi også gerne fremstå som en skole, som hele tiden kigger ud af og er med i den udvikling, som er i gang ude i verden. Og på den måde mener vi, at vi både danner vores elever til at være gode medborgere, til at være ansvarsfulde og til at vise respekt. Men vi uddanner dem også til at blive klar til det samfund, der venter, og til ungdomsuddannelserne osv. Udover den her, kan man sige, tilgang til det med de værdier, vi har, så vægter vi også rigtig højt, at børnene lærer at være et individ i fællesskabet og passe ind i et fællesskab, men også har vi selvfølgelig øje for, at det enkelte barn kan have helt specifikke behov. Og så tager vi selvfølgelig også hånd om det. Så på den måde er der plads til det hele her. Og det er noget, vi sætter høj pris på, at der er, fordi det er en del af os.
Som jeg nævnte tidligere, så kigger vi utrolig meget på det her med både at danne og uddanne vores elever. Og en af de måder, vi faktisk også arbejder på at tage uddannelse og dannelse og integrere dem, så de på en eller anden måde hører sammen, det er blandt andet ved, at vi har udviklet en del samarbejde med franske og tyske skoler, hvor vi i 8. klasse sender vores elever afsted på en sprogrejse, hvor de faktisk er i homestay, det vil sige, de bor hjemme hos familier, for at lære kulturen i sproget på et helt andet plan, end vi kan give dem bare her i hverdagen. Og rent faktisk betyder det også, at de elever, de har boet hos nede i de lande, også kommer herop og bor hos vores børns familier. Det giver rigtig, rigtig meget i hele det her dannelsesaspekt og kulturforståelse generelt. Og man kan sige, at kulturforståelse er jo også en del, som børnene får bare ved at være elever her. Vi er jo en kæmpe skole i form af, at vi både har en international afdeling og den danske afdeling, og ude i gården, skolegården og på gangene og i kantinen og alle de her steder, der møder de faktisk børn og elever fra hele verden. Så ud over det, når man går i 9. klasse her på skolen, så sender vi alle vores elever ned til Rom på en studierejse, hvor de selvfølgelig skal ned og introduceres til den katolske, hvad kan man sige, moderhjerte, hvor det hele i bund og grund kommer fra, qua det, at vi er en kristen katolsk skole. Så det er noget, vi er meget stolte af, at alle tilbyde alle vores 9. klasser. En sidste rigtig vigtig ting, når det er, at man vælger at blive elev og forældre faktisk her på Sankt Josefs skole, det er faktisk samarbejdet. Vi vægter samarbejdet mellem familierne og lærerne meget, meget højt, og det kan faktisk gå begge veje. Det betyder ikke kun, at man som forældre, selvfølgelig skal man kunne komme til os med udfordringer, og hvis der er noget, man ikke helt forstår, så er vores lærer altid åbne, og det er vi også i ledelsen i forhold til at gå i dialog om, hvordan kan vi sørge for, det her det bliver bedre. Men samarbejdet går faktisk også den anden vej. Hvis vi har en oplevelse af, at en elev ikke trives, eller vi har en oplevelse af, at en elev ligesom ikke vil, kan man sige, koble sig på de værdier og den måde, vi laver skole på, så vil I også opleve som forældre, at vi kontakter jer og siger, vi skal lige snakke sammen om, hvordan vi hjælper jeres barn til at få en hverdag igen, sådan at de kan være en del af fællesskabet, uden det er for svært. Så på den måde, så går vores samarbejde med jer som forældre og elever, det går faktisk begge veje, og det er noget, vi sætter en stor ære i. Så ja, det var sådan en del om, hvem vi er her på Sankt Josefs skole. Jeg glæder mig rigtig meget til at byde jer velkommen, og håber at se jer ude i fremtiden engang. Jeg hedder Annette Hjort, og jeg er lærer i overbygningen på Sankt Josefs skole. Jeg underviser i dansk, i håndværk og design, og så er jeg lærer for elever, som er udfordret med læsning og skrivning. Det vil sige, at jeg er underviser i brugen af sit ord. Hej, jeg hedder Valentin Tabor, og underviser i overbygningen på Sankt Josefs skole, og jeg underviser primært i de humanistiske fag. 7. årgang. Vi tager imod et par 7. klasser hvert år på Sankt Josefs skole. Og det betyder jo, at man som 7. klasses elev begynder i overbygningen. Og det at være elev i vores overbygning betyder, at vi forventer, at man viser en øget selvstændighed, og det værer sig både i ens måde at agere socialt, og selvfølgelig i det faglige arbejde, som venter forud. På Sankt Josefs skole, der viser vi hinanden en stor respekt, både for, hvad vi gør, og hvad vi byder ind med, men også for hinandens forskelligheder. Når vi tager imod 2 nye 7. klasser, så plejer vi at lave nogle teambuilding arrangementer. Og det kan være så, at vi skal løse store morgåder, hvor vi mixer klasserne på kryds og tværs. Det har vi gode erfaringer med. Desværre har vi jo måttet udlade det i dette skoleår på grund af covid-19, men det vender vi absolut tilbage til igen med vores teambuilding. I hverdagen der træder skolens værdier tydeligt frem.
Det værer sig både ved, at vi indleder morgenerne med Fader Vår. Vi har kirkegang indimellem. Og så har vi generelt en god omgangstone. Og det betyder, at vi i det daglige viser hinanden opmærksomhed, holder dørene for hinanden, når vi kommer gående af gangene og skal passere nogle døre, og at vi hilser på hinanden på gangene. Det er med til at give en helt grundlæggende følelse af, at vi alle sammen er værdifulde, og at vi alle sammen hører med på skolen. Sankt Josef Skole tør godt være en faglig skole, og det mærker man allerede fra starten af 7. klasse. Og det gør man dels rent formelt, at eleverne får karakter fra 7. klasse, og det kan man sige, at det adskiller sig en lille smule fra andre skoler, hvor det er normalt at starte fra 8. klasse. Men der tør vi godt gå ind og vægte fagligheden på den måde. Det var den ene del af fagligheden. Den anden del er også en konkret faglighed i alle fag. Et eksempel kunne være, at vi her på skolen giver kulturfagene et løft. Og kulturfagene er religion og historie og samfundsfag. Der ligger nogle opgaver, nogle større skriftlige opgaver, som vi som lærere definerer, simpelthen for også at højne det faglige niveau på Sankt Josef Skole. Så på den måde arbejder vi med faglighed helt ude i de konkrete fag, og altså ikke kun i karaktererne. Jeg kan sige også, at vi udover at vi gør rigtig meget ud af at løfte fagligheden inden for de forskellige fagområder, vi har, så har vi også fokus på, at vi skal løfte alle eleverne derfra, hvor de er, op til et andet niveau. Og det gør vi blandt andet ved også at have fokus på elever, som er udfordret i læsning og i stavnings, altså skriftsprogsudfordrede elever. På Sankt Josef Skole har vi en omfattende indsats for disse elever og har rigtig gode erfaringer med at få løftet dem fagligt, både inden for læsning og retskrivning, så de bedre kan klare sig, ikke bare i danskfaget, men i skolens øvrige fag. Så er der et nyt og spændende initiativ, som kommer til at gælde de kommende 7. klasser, skudt i gang i indeværende skoleår, der hedder 21st Learning Skills. Og specifikt for 7. årgang har det to titler. Den ene titel er kritisk tænkning, og den anden er innovation. Tanken er at pege ud i fremtiden, altså være på forkant med de kompetencer, man skal være udstyret med for at klare sig i et moderne samfund. Personligt varetager jeg selv det, der hedder kritisk tænkning. Og for at fortælle lidt om, hvad det går ud på, så helt konkret lærer de at søge bag om virkeligheden, så at sige, for at undgå, at de bliver manipuleret med som unge, men også senere i deres voksenliv. Vi arbejder med nyhedsindslag, taler, vi laver kildekritiske vurderinger, vi arbejder med sociale medier og branding. Og den rygstamme i det hele er at lære dem at gennemskue den manipulation af virkeligheden, der finder sted, uanset om det er sociale medier eller branding. Og faktisk med henblik på at kunne tage kritisk stilling og undre sig over, hvorfor noget tager sig ud på en måde, som måske ikke er hele sandheden. Og det fører dem så videre over i den anden afdeling, der hedder innovation. Nemlig at når man er udstyret med kritisk tænkning, kan man selv opfinde den dybe tallerken, så at sige, og være innovativ og udvikle et projekt. Så det er altså et fag, der peger ind i fremtiden. Det skal også siges, at på skolen i tråd med det, jeg fortalte omkring fagligheden, har en talentlinje, som hedder Science. Og det er klart en af skolens store områder, som der satses på. Og det er i det naturfaglige felt, at det befinder sig. Dels at der bliver udvalgt hvert år et science-hold, som dyrker naturvidenskaben og tænker med den, tænker innovativt. Og skolen deltager også i det, der hedder unge forskere. Det vil sige, at de laver nogle projekter, hvor de har tænkt på en anden måde, og som kommer ind og bliver vurderet af professionelle folk. Og man kan sige, at skolen har faktisk en del præmier i rygsækken på den bekostning, at det lykkes skoleelever fra Sankt Josef Skole at tænke nyt, og også vinde fine præmier for det arbejde, og det store arbejde, de har lagt i det der.
Så det er altså også en mulighed for allerede fra 7. klasse at komme på et science-hold, hvis man interesserer sig for naturvidenskab. Berit, og jeg sidder i skolens administration, og jeg har ansvaret for den administrative del af indskrivningen til nye klasser. Hele indskrivningen bliver jo i år lidt anderledes på grund af covid-19-situationen. I år kan vi desværre ikke holde informationsmøder, som vi plejer. Det er vi selvfølgelig kede af, fordi det er her, vi kan møde hinanden, og det er her, vi kan fortælle om skolen. I stedet for, så informerer vi jer via denne her video, og derudover laver vi en digital spørgerunde de dage, hvor der ellers skulle have været afholdt informationsmøder. Alle forældre med børn på venteliste får et brev i e-boks omkring indskrivning til den nye klasse, som barnet er skrevet op til. I brevet der bliver jeg bedt om at melde tilbage, om I ønsker plads. Når jeg har fået tilbagemelding fra jer alle sammen, så vil dem, der fortsat ønsker plads, modtage en invitation til et digitalt møde, en spørgerunde, hvor I får mulighed for at stille spørgsmål omkring hele indskrivningen, omkring den klasse og den årgang, som I ønsker en plads til jeres barn på. Når vi har afholdt den digitale spørgerunde, så udsender vi en invitation til en samtale med jer og jeres barn. Og samtalerne bliver naturligvis afholdt under hensyntagen til covid-19-situationen. Samtale tilbydes i forhold til vores optagelseskriterier. Det vil sige, har vi flere børn på ventelisten, som ønsker en plads, så vil I blive inviteret til samtale i forhold til vores optagelseskriterier. I de to 7. klasser, 7. D og 7. E, optager vi i hver klasse 24 elever. Når alle samtalerne er afholdt, så vil I modtage et tilbud om plads, hvor I bliver bedt om at indbetale et depositum, og derudover bliver bedt om at returnere en underskrevet samtykkeerklæring på, at I ønsker plads til jeres barn. Når I har betalt depositum og returneret samtykkeerklæring, så er jeres barn garanteret en plads. I foråret der afholder vi et velkomstmøde, og det håber vi jo selvfølgelig bliver muligt at afholde fysisk, hvor I og jeres børn på 6. og 7. årgang får mulighed for at møde resten af klassen og de lærere, der skal undervise på årgangen. Her til slut, der vil jeg anbefale, at I går ind på vores hjemmeside under indskrivning. Der kan I læse mere om hele optagelsesproceduren og hvordan det kommer til at forløbe. I kan også ind på vores hjemmeside under undervisning læse om hele overbygningen, det vil sige fra 7. til 9. årgang. Og I kan læse om 10. X også ind under undervisning på vores hjemmeside. Jeg håber, I har fået noget ud af den her video, og I har fået svar på mange af de spørgsmål, I har siddet med. Skulle der være flere spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at tage fat i mig eller skolens ledelse og eller skolens administration. Så vil vi være behjælpelige med at prøve at svare på jeres spørgsmål. Håber at se jer på Sankt Josefs Skole.